Scoring af turneringen til 5-0. Gårdsgaard vinder til Joy. Malvik í barðinni og boltinn þetta hér fyrir Nielsen, setur hann á hörkuskot og Fortuna að taka forystuna hér. Joy Omeva með þetta skot strax í byrjun síðanáleiks. Þetta ekki byrjunin á seinni áleikunum sem við vildum sjá, en skoti frábært hjá mér. Böðar að lúta með útsparkið, næra setja hann hér á Valvík sem að nær hér einhvern veginn að hanga á honum. Þetta svo fyrir Nielsen sem rennir honum á Joy, sem á þetta bara frábært skot frá Omeva sem að hendi satt. En god lille nedtagning af Ossipian. Og mener, er hun eneste på holdet, der ikke har ukrainsk pas. Så er der muligheder til Omeva afslutningen, og hun vælger den sikre løsning helt ned til venstre i målet og får passeret Samson. Og så stempler hun for alvor ind i kampen. Hjemmeholdets topscorer Joy Omeva. Og her ser vi altså igen. Hun snapper lige bolden op for Korsun. Et enkelt træk, kigger lige op. Masser af plads til højre målet. Men hvad gør det, når man ved, hvor bolden skal ind? Nemlig ind i netmaskerne. Og bringer altså Fortuna Hjørring foran 1-0. Sten sikkert eksekveret af topscoreren. Og altså bringer Fortuna Hjørring et stort skridt mod
Så bragte gæsterne så på 5-1, målet var scoret nummer 17, Romeo Joy. Så bragte gæsterne så på 6-1, målet scoret nummer 17, Romeo Joy. Ja, lige ved, at hun blev spillet fri her. Og så også en afslutning.
Og det er lige ved. Joy Omeva samler op, og så har vi scoringen. Topscoren står til. Men det er altså afslutningen for den unge Nicoline Nielsen, der sætter det i gang. Og så har vi mestrene i front. Fuldtræffer nummer 19 for ligaens topscorer. Altså rigtig fine ting, og straks en afslutning med venstrebenet der fra den unge. Joy Omeva, der får hjælp fra Riefner. Lidt yderligt træk, gør hun ikke rigtig kan komme direkte mod mål. I stedet tager hun Janelle Cordier med, så er der 3-4 spillere sigt efter i feltet. Går med en af de korte muligheder i Rebecca Frederiksen, som smider den godt ind mod Omeva, og så er Fortuna i front. Guldkursen er sat for det nordjyske hold, og selvfølgelig er det gensidigt kvindeligaens topscorer, der er indblandet. Jeg har lidt svært ved at se, om det er hende, der kommer på den, eller om det er et selvmål, men hun ligger i hvert fald lige der, hvor hun skal være. Første gang, de for alvor viser farlighed. Ja, der er lidt markeringsspil, som mangler fra Brøndby der. Jeg tror altså, at det er et selvmål for Julie Tavlelas. I det lange overlap her. Og får den så netop her. Det er altså suverænt løbearbejde. Så skal de i feltet fast. Og så lige pludselig en mulighed. Og den bliver rettet af. Det er da utroligt. Men vi har den der. Selvfølgelig. Hvem ellers end topscoren Joy Omeva. Ja, og igen ikke det sværeste mål, hun scorer, men hun er der bare. Og hun har en eller anden fornemmelse af, hvor bolden lander, og så kan hun altså bare prikke den stille og roligt i kassen. Det er en ægte topscorer, det er en ægte angriber, der kan lugte de der muligheder. Og er der selvfølgelig til at tage sådan en nedfaldsbold. Det er afslutningen for Sydney Mesur, der tager overlæggeren, og så, ja, så er det der en af de lettere. Men de tæller alle sammen. Vi har jo sparer på det. Sascha Sparving signalerer 3 minutter, ja. kampen 4 dommer. Så kan vi jo stå og regne nok så meget på det. Glimrende af Omeva, der vinder nærkampsduellen, og så skal hun også holde Dudek væk. Det gør hun fint, og så hamrer den ind under overlæggeren. Det er den helt store stjerne i gensidig kvindeligaen, der sender mesterskabet med kurs mod Hjørring. Hvilket missil for Joy Omeva. Hun skruer mål fuldstændig, som det behager hende. Det er drøn, det der. Og ved du, hvad hun gør først? Der tager hun den plads, hun skal bruge til at få sendt den der afsted. Der er ikke nogen, der kan matche Joy Omeva på fysik i kvindeligaen. Det er voldsomt, det hun er gang i. Og nu siger jeg det. Nyd det. Vi ser hende i 6 kampe mere, og så er hun altså væk. Gamede, der går fejl af den her, så er der altså muligheder. Det er en 2 mod 2 situation. Hun forsøger at komme tilbage, men falder, og så er det Joy Omeva, der kan se, at hun sætter fuldstændig one. Hun er helt velkommen til Joy Omeva-showet. Endnu en gang. Der er ingen, der kan stoppe Fortunas og gensidig kvindeligaens topscorer. Dobbeltmålscorer. Endnu en gang. Der sætter hun trumf under, at hun er den skarpeste afslutninger, vi har i dansk kvindefodbold, og Fortuna, de fremviser med al tydelighed, at de er det absolut bedste hold i gensidig kvindeligaen anno 2024-2025. Hvis der var god bold tilbage. Frederiksen, der nu har lagt sig herover og kommer også ind. Måske til en ny afslutning. Den tager overlæggeren, så har vi den! Føringsmålet, Joy Omeva, topscoren, der står til, og 1-0 til Fortuna. Ny jubelscene. Jeg tror, hun har hørt jeres podcast, der er nødt til at sige. Tak for den, Joy Omeva. Ja, der må jeg indrømme, det er jo mig, der selv har efterlyst. Jeg gerne vil se noget andet end de der Cristiano Ronaldo jubler. Der kommer en ny variant. Tak for det. Det varmer altid at se noget nyt. Og glæden, det er jo altså det handler om, og den er der selvfølgelig. Joy Omeva, der dukker op. Det er svært. Så er der noget at løbe på. Joy Omeva, der går direkte på kassen. Det er jo fuldstændig utroligt sat ind af topscoreren, der lyner. Du vimmer en kasse for Joy Omeva.
Det er jo fuldstændig sindssygt, man sparker derudefra, når der er overtiden. Jeg så lige tænkt, du skal jo ned og vinde nogle sekunder og ro på. Og så klapper hun altså bare på kassen. Det er da vanvittigt sat ind. Finder de der centimeter, der er at arbejde med. Det er ligaens. 6'er. Og jeg snakkede med Michael Schönberg tidligere på ugen. Der kommer nemlig ind. Og der skulle hun lige bevise det. Jeg skulle til at sige det, fordi hun er bumstærk, men her mister hun altså til Watanabe, der stikker afsted. Kan Joy få den på det perfekte tidspunkt? Hun får den til højre benet. Hun trækker ind til venstre. God dribling, hun afslutter kort. Og der står 1-1. Joy Umiva, ligaens topscorer. Og så ser man altså en ny jubelscene, som vi alle sammen kender. Behøver ikke en større introduktion. Men man har lyst til at sige, syg. Ej, hold nu op, hvor hun dygtig. Det træk, hun laver cut ind til hendes venstre ben. Altså, men vi er lidt, at det er måske det, der kommer til at ske, fordi hun gerne vil have den derover, men alligevel er hun så dygtig. Og så er det jo bare kort Jørgen, der snyder Marie Gade derinde, en tidligere Fortuna Hjørring-spiller. Og nu står der altså 1-1 her på CS Park Vejleby. Og det var lidt af det, vi snakker om i forhold. Men jeg synes, der skal mere til at give et straffespark. Men okay, det er dømt, og Joy Umewa kan bringe Fortuna foran. Det gør hun! Joy Umewa 2-1 til gæsterne fra Fortuna Hjørring. Og de er på vej mod et forspring på 6 point i toppen af gensidig kvindeligaen. Og en overvintring som ubesejret. Fint straffespark fra Umewa. Kayla White, hun gætter rigtigt, men havde for meget fart i bolden. Nu får hun selv mulighed for at omsætte den. Og kan altså i samme ombæring tangere bedste måltotal personligt i kvindeligaen. Må vi se, om hun gør det. Øj, det gør hun! Men det er på et hængende hår, at den kommer over stregen. Det må vi sige godt reageret fra Sofie Grøn, men altså lige præcis ikke nok til at holde den ud af netmaskerne. Altså 3-2 til Fortuna Hjørring fra Joy Umewas fod, som altså kommer op på 8 sæsonscoringer. Og nu skal de altså grave dybt. Man kan godt udligne en gang Kolding, man kan også godt gøre det 2. 3, det er, men vi må bare sige, at de har været gode til det. Ja, den får lov at gå igennem der. Bold i dybden her fra Olar. Op til Joy Umewa, og hun får den lige præcis med igennem, og så kan hun lukke og slukke opgøret her til 4-2. Og kommer altså op på 9. sæsonscoring. Og altså tilfældigheder her, der får den med igennem, men ikke desto mindre en god bold fra Olar, og altså Joy Umewa, der løber dybt på den. Og kommer fuldstændig alene foran nettet. Får vi lige at se den igen her, Olar, der det var bolden frem, slår den dybt tidligt, ikke offside. Når faktisk nærmest ikke at ramme den før stationen fra dem mod overmagten i dag fra Fortuna Hjørring. Og 5-2 skal det også blive fra Joy Umewa. Her sætter den ind til 5-2. Flot spark ud fra kanten af feltet. Altså nu 10 sæsonscoringer. Og sådan kan det altså hurtigt gå, når kvalitet det træder ind. Og der viser de det her, Hjørring, den kvalitet, de måske har manglet i hele kampen. For at afgøre tingene på korte sekvenser, få sekunder. Og nu går vi altså fra en pivåben kamp til i midten. Og Alma Ågaard så ud til højre. Og nu se her. Mister de altså igen bolden. Og der er en god aflevering. Den her gang ikke offside på Joy Umewa. Kommer ind og er helt alene med målmanden. Og så har vi scoring til hjemmeholdet. Fortuna med føringen. De har levet livet farligt. Og Fortuna har altså hele tiden været klar til at opfange de her afleveringer. Og den her gang, så gik den ikke længere. Fortuna nu med føringsmålet. Med kursen mod førstepladsen. Nordsjællandsspillerne har samlet sig herinde for lige at snakke den her igennem. Hvad gør vi?
For det er altså ikke første gang, de bliver fanget her. Den samme energi. Og hvis man er lidt mere underdog i en kamp, jamen så kan energien og troen... nu ser vi lige den her. Kommer hen til Joy, der trækker den til sit venstre. 2-0. Flot selvstændig aktion her. For Joy. Og der bliver krammet. Jeg håber lige, vi får at se. Nu kommer den lige igen her. Den får den og trækker den over til sit venstre ben, og så banker hun den hen i modsatte hjørne. Flot aktion her for Joy. Og nu ser jeg lige, at vi får også en gæst. 4-3-3 formation, og Fortuna i en mere 4-4-1-1, kan man måske kalde det. Der så gør de, og her kommer Oumuwa helt fri og sætter den ind til 2-0. Hold da op, hvor blev hun fri. Og ligesom man sidder og snakker om, at Fortuna Hjørring ikke helt er fat i kampen, så gør Joy Oumuwa altså lige det her. Helt utroligt, faktisk. I får Ida så et retvendigt område og sætter Oumuwa afsted på en førstegangsberøring. Tager et touch og sætter den ind. Det er altså og Popogejler kan forvente spillet, og så skal Riefner sætte et indlæg ind. Og lige i panden på Omevika Joy, og hun gør det igen. Hun er vanvittigt skarp på tiden, og prøver selvfølgelig også at komme på den her topscorerliste. Hun er kommet et par mål bagud til Emilia Stottistier fra Nordsjælland. Men altså, her gør hun det altså bare igen. Hun er så vanvittigt god ind i boksen. Ja, det starter herovre fra Fortunas venstre side, hvor Sætter, hun slår måske en risk, men en rigtig godt spillet bold ind i midten. Se om vi får det her, men den er i hvert fald spillet ud, hvor så på programmet. Ja, så meget kompakt. Ja. Og hun er rigtig god, når hun får det her plads. Ja. Er vel også lidt samme type spiller også, som er god, når hun har plads omkring sig. Ja. Og den ind til Omevika på afsluttet på, der får vi netop det her. Og du siger, yes, det er selvfølgelig 3-1 scoring til Fortuna Hjørring, og hun er altså vanvittig. Og nu er hun faktisk igen op og har scoret de her 4 scoringer, tror jeg, i sæsonen. Meget, meget flot start på sæsonen af Omevika Joy. Det må være dejligt at have en angriber på sit hold, som bare scorer. Hun gør det virkelig godt. Kommer godt fra start. Det er bare fedt. Det må give noget til nogle af de unge, at det kan lade sig gøre, hvis man vil. Og man er sådan lidt fræk i sin tilgang til det. Ja, man skal i hvert fald tro på egne evner, hvis man lige rækker ud til en enkelt storklub. Nu skal vi lige se, kan Joy komme på den der, hun siger forbi. Men det er altså virkelig en flot scoring og meget, meget, meget flot stikning. Jeg ser ikke engang, hvem det er, der lige får den sendt afsted. Men hun er bare en fornøjelse at følge hende her, Joy Omevika. Ja, så kan I måske lige høre koklokken herude, der bliver ringet, og fansen herinde er også glade for den scoring. Nu prikker hun jo ind, som sagt, lige for noget tid siden, hvor det blev annulleret på en mærkelig situation. Og her, der prikker hun på sin vis også ind, men altså, veludført angreb på mange måder. Det der sort, som vi også har snakket meget om. For lige lagt spændende tilgang, så vidt. Ja, og også der er skide romanske målvogter her. Starter inden god pasning. Fra Tisgaard. Ej, det er en god bold. Det er det. Fremragende aflevering. Nej! Fremragende mål. Fremragende indlæg af Florentina Olar, der er stykket afsted på venstrekanten på en dybdebold og lægger den ind tidligt, lige der, hvor det er svært for forsvarsspillerne mellem forsvarslinjen og målvogteren. Og så skulle Joy Oumuwa gøre andet end at afslutte. Fantastisk mål af Fortuna Hjørring, der bringer sig foran 1-0 efter. Hvor lang tid er der gået? Nogle få minutter i hvert fald. 10 minutter og 40 sekunder her. Ja, det må jeg sige, det var godt nok et flot mål. Altså, det var virkelig så effektivt og så hurtigt og så rigtigt spillet på de rigtige berøringer. Udskiftningsmuligheder hun har for, det kan da godt være, at hun fornemmer, at der er brug for et eller andet, en eller anden trodsreaktion, fordi slet ikke
klart defensivt. Det her det er til gengæld også skidt defensivt arbejde af AGF på Mikhailo. På tværs mod Omewa, og så får det med sanden udlignet. Der er sgu ikke mere kvalitet til det her. Anastasia på Mikhailo finder Joy Omewa, som kommer på tavlen for Fortuna Hjørring, og så står der allerede 2-2 i det her opgør. Ja, og modsat AGF, de spiller sig frem til chancerne, så er det altså AGF, der har givet 2 foræringer nu. Og det er selvfølgelig et kæmpe kritik, hvis man gerne vil være med, hvor det er allersjovest. Det er jo sådan nogle her fejl, man selvfølgelig ikke skal lukke et hold ind, hvor man har kæmpe momentum, men også ros til Fortuna Hjørring og Joy. Valvik, men stjæler bolden fra Mathiasen. Sille Carstens glimrende aflevering til Shio Matsubara ind til Omewa. Vi bliver straffet benhårdt. AGF fanget med håret i postkassen. Og det er lynende skarpt Fortuna Hjørring nu med 2 dobbelte målscorer her i opgøret. Ja, igen er det altså et flot mål, men det er også deres egen medicin, de bruger her. Fortuna Hjørring, de er super aggressive hver gang de mister bolden og vinder den altså lynhurtigt. Vinder den et farligt sted, og så går det altså stærkt den anden vej. Det vi hørte Line Terp indledningsvis i kampen efterlyse var, at de skulle spille hurtigt. Det ser vi altså nu, og det lykkedes jo rigtig, rigtig fint. Flot mål. Ja, frem og tilbage. Joy med rigtig gode ting. Hun har Dybdahl med inden foran. Stadig Joy. Joy for kassen! Og hun gør det til 1-0! Hun fik chancen fra start i stedet for Mathilde Carstens. Og nu danser hun Fortuna Hjørring til 1-0. Ja, hun har været på spil flere gange i det første kvarter. Og nu kvitterer hun på bedste vis med en scoring. Ja, Bottrup, der sætter sig igennem her. Så Joy. Det der, det er altså smart. Og Silje Simonsen, der halter efter. Ibi Carlsen, der genvinder den. Så er der altså mulighed her til Omewa. Billing jagter på livet løs. Damsgaard ligger også derinde. Skal hun ind og lukke af igen her. Omewa! 2-0 til Fortuna Hjørring. Så er hun på tavlen for første gang i den her sæson. En god kamp indtil videre fra den her offensive profil, der altså startede ud i sidste kamp. Kommet ind i startopstillingen i dag, og nu har trykket straffespark og scoret. Ja, Damsgaard skal over og lukke af her, men også bange for selvfølgelig, at de kommer efter hende, og så får hun afsluttet med venstrebenet op under nettaget. Maja Østergaard. Jeg tror ikke, det er det, hun forventer i hvert fald. Og så står der altså 2-0 til 11 mål sejr, der vil udløse et mesterskab til Brøndby. Men vi følger altså med her. Er det Omewa? Og hun kommer igennem og får scoret. Det er Omewa. 1-0 til Fortuna Hjørring. Gør det onde ved Thy Thisted, der har kæmpet bragt i den her kamp.
Og lige nu styrer de blå og hvide altså mod deres 10. nederlag i 10 kampe i det her slutspil. Omewa, der bliver sendt i dybden med sådan en lille lop, og så får hun selv loppet Maja Bay derinde, den nigerianske. De har sikret sig for længst. Fortuna Hjørring, der udløser medaljer her på sidste spildag. Her er det Bottrup, Omewa igen! 2-0! Fortuna Hjørring, Omewa. Hun er on fire i den her kamp. Og får scoret til 2-0. Hendes andet mål i kampen. Igen ligger hun og lurer på sidste linje. Og så får hun lige prikket den venstre Maja Bay ind i kassen, som lige får en fod på, og så er det Maja Bay, der lige rammer. Line Christensen, god bold frem til Bertelsen, dengang i højre side. Dårlig første berøring af hende til gengæld, men hun får tilkæmpet sig bolden igen, og så er det en glimrende pasning frem til Rikke Dybdahl. Skal hun på tavlen igen, en hel aflevering til Joy Omewa, og hvor er det bare en flot Fortuna-scoring. Asi Bertelsen, der kæmper sig til bolden, og så spiller de sig bare pænt frem til de to angribere, Dybdahl og Omewa, der virkelig viser, at de altså er fundet ind i et godt samarbejde, og så kan hun altså juble igen. Joy Omewa. En lille Ronaldo-jubel, tror jeg næsten det er. Scorede altså også imod FC Nordsjælland for 3 uger siden, den 7. maj, og nu gør hun det. Der prøver at få chancen skabt større. God i 2 kombinationer, så er der plads til Bottrup ind i feltet. Stadig Bottrup, og skal den på tværs til Joy Omewa. 2-0 til Fortuna. Det kan godt være, at de ikke har skabt mange chancer i den her fodboldkamp, men hver gang, at de gør det, så ender det med mål her i Hjørring, og det er så godt sat op af Signe Bottrup. En 1-2 aflevering, og så skaber hun så pladsen i feltet, og så serverer hun bare kuglen lige for fødderne af en fuldstændig umarkeret Omewa inden for en mål, der har taget det helt rigtige løb, og ingen sag her for nigerianeren til at få scoret her og bringe Fortuna i front med 2-0. Super aktion af Signe Bottrup. Knap 50 kampe i Kolding, 10 mål til følge. Hun er et stort aktiv. Peltonen slår bolden ind foran. Den bliver mødt af Omewa. Omewa gør det til 1-0. De har altså jagtet scoring igennem noget tid, og så kommer den. Joy Omewa kan ikke score sin 3. kasse på bare 2 kampe. Det er flot. Og her er hun først op og jagter den ved dødbolden. Så falder den ned, og så straffer de Kolding lige netop fra de her standarder, som vi har været inde på. Det er noget af det, hun virkelig giver til deres hold. Omewa. Lidt tilfældigheder der naturligvis også i spil i situationen, men vender tilbage på Laura Frank. Flytter bolden godt i den her sekvens. Indlægget ligger hos Omewa, og hun er bare skarp for tiden. Hun skal ikke bruge de store chancer, så ligger den i netmaskerne. Joy Omewa scorer igen 2 mål i optrædenen for Bussings tropper. Et godt indlæg, som Kolding heller ikke rigtig formår at komme op til. Og hun er helt anderledes sikker i sin indgriben, Joy Omewa. Bolden, der bare glider ind over Gulager og Mille Jusion. Og så er det lidt for nigerianeren at sætte den inderside på. Får et overlap fra højre siden, og Nystrup tvunget til at spille den hele vejen tilbage til Kjeldgaard, så mister hun bolden, og så er der friløber til Joy Omewa, der kan komme ned og score til 2-0 for Fortuna, og det gør hun præcis som hun gjorde det 2 gange i foråret mod netop Thy Thisted. Det er yndlingsmodstanderen for nigerianske Joy Omewa, der her fordobler Fortunas føring og sender dem meget, meget tæt på 3 pointer. Det er altså efter en kæmpe brøler i Thy Thisted-forsvaret. Anføreren Mathilde Kjeldgaard, der mister bolden, og det bliver straffet af indskiftet Omewa.
Nu må du rette mig, hvis jeg tager fejl, men jeg tror altså også, det er Mathilde Kjeldgaard, der er ved at lave den her for korte pasning ned mod Maja Berg Østergaard før. Og den her gang, at det er sådan en aktion, der gør og lukker lidt kampen. Jeg tvivler på, at de kan gøre så meget ved det her resultat nu. Ja, det kan i stedet være, at det kan blive endnu bedre for Fortuna Hjørring. Caroline Olesen har Joy Omeva med. Skal hun blive dobbelt målscorer? Det kræver, at hun løfter den ind, som hun gør her. Det er fornemt angreb og arbejde af indskiftet Joy Omeva Ugochukwu. Hun har ikke engang været på banen i meget mere end 10 minutter, men nu har hun altså scoret 2 gange og endegyldigt afgjort det til Fortuna Hjørrings fordel. Og så sidder man og tænker sådan lidt, nå ja, men det er jo også 2 store og friløbere, hun får, dem skal hun jo score på. Men det gjorde de bare ikke, de andre spillere, og hun er kommet ind nu og scoret 2 flotte mål. Det her, det er altså ikke en nem scoring. Maja Østergaard, hun kommer altså